En af de grøntsager, jeg synes er himmelfantastiske, det er selvfølgelig frisk spinat. Jeg er så heldig at have det ude i haven eller marken, så jeg høster noget forårets fine, dejlige. Men det kan også være grov spinat. Jo dybere og mørkere grønt er, jo mere klorofyl er der i det, som også er en af de ting, vi har rigtig, rigtig godt af. Det er et shot, jeg laver i dag, og det er ganske, ganske simpelt. Der er tre ingredienser. Det er citron, ingefær, spinat. Nu juicer jeg spinaten først. Det var så spinaten. Så virker det måske lidt barskt, men når jeg siger shot, så mener jeg virkelig shot. Et stort stykke ingefær. Jeg vil sige, jeg har faktisk været op på at spise noget, der minder om 400 gram ingefær på en dag, da jeg havde bihulbetændelse og virkelig, virkelig havde brug for at få revitaliseret min krop. Og det skal jeg ellers love for, at sådan et halvt kilo ingefær kan være med til. Fordi der gik to dage, så var min bihulbetændelse væk. Jeg havde også spist et helt råt hvidløg. Det siges også at være en af de magiske kurer, når du er ved at blive febrilsk over, intet andet hjælper. Jeg kommer en hel citron i med skal og det hele, så det bliver et rigtig ægte vildshot. Og så bare for at få det sidste af smagen ud af min slow juicer her, så slutter jeg bare lige med et halvt æble. Det kunne måske også være for bare at gøre den en kende venlig, så den ikke er for dræberagtig. De shots her, om end det er ren ingefær, citron eller hvor du alt lander den, vi har bud på rigtig mange forskellige, blandt andet i vores saftbog, jamen så shotsene, de er kendetegnet ved, de bare er ondt sunde, og de er måske lidt kraftige. Du skal ville det, men personligt, der kan jeg faktisk rigtig godt lide dem. Så dem, der måtte synes, at det er for voldsomt, jamen vent dig til det, og måske start med lidt mere æble, og så efterhånden gå til den mere koncentrerede version. Fantastisk farve, ikke? Man kan simpelthen man kan se, det er sundt. Skål! Jo! Fantastisk.